Skål, Emilie. Vi snakker svenska. Det gør det vi. Skål. Skål. Hybben, hej. Hyppenheten. Længe leve Sverige. Længe leve Copenhagen. Nej. Copenhagen. Nu skal du ikke være generet. Nej. Emilie, jeg tænkte på, kommer du hjem og lave mit TV? Vi skal nok komme hjem og lave det tv. Bor du i Stockholm? Nej, jeg skal ud over Øresund, og så er man hjem igen. Skal du ud og sånt? Ja, og så sejler man til Grimstad. Aha, du skal til Grimstad. Ja. Ja, Grimstad. Det er sådan en smuk by, Grimstad. Det er en dejlig by. Ja, det må man nok sige. Ja. Hvordan kommer jeg hen til supermarkedet? Du skal tage den lokale bus hen til supermarkedet. Og hvad nummer er den bus? Det er nummer 7. Er det nummer 7? Ja. Det var godt, for jeg skal hen og købe nogle bananer. Skal du købe bananer? Det var godt. Det er sundt, har jeg hørt. Ja, det er meget sundt for leveren. Det er sundt, for ja, lige præcis. Det er nemlig rigtig godt. Hvad så? Skal vi også lige snakke om Bornholmsk? Og noget bunderøvsk? Det er nemlig det, vi skal der. Hvad tror du, hvor vi skal i aften? Jeg tror, vi skal have frikadeller. Jeg tror, hvor vi skal have smørbrød med mælkeost. Så skal vi fandme have en bajer det. Det er fandme så i orden, det er jo. Og så en lille len til. Så går vi lige over på Bornholmsk. Så er det nemlig, ja. Det gør vi. Så skal vi sætte på Bornholmsk, ja. Det er fandme, ja. Hvordan fanden er det nummer snakker Bornholm? Jamen, det gør man jo ved at sige... Du Hybben, hej. Hey, du Hybben, hey. Hvad skal du lade i aften? Jeg skal da ikke nogen steder hen. Jeg skal være hjemme i Bornholm, min dejlige stue. Skal du bare være på Bornholm i aften? Ja, det skal jeg. Så du- lukker... Ja, hvad siger du? Skal du ikke i bøven? Du Hybben, hej. Ja, det er jo fest inde i Bornholms by i aften. Er der virkelig det? Ja, Det lyder da meget spændende. det er da også spændende. Vi bliver kun 10 mennesker. For helvede, pik og patter. Det lyder ikke særlig sjovt. Nej, men det bliver vældig, vældig sjovt, for vi skal måle os på Bornholmsk. Okay, vi slutter filmen her. Ha' det god aften alle sammen. I lige måde.